Han sidder helt stille, så du kan bare tage herover. Ja, og så løsner du. Ja. Ja. Og så skal du bare rykke den snor dernede. Så gør vi sådan. Så skal vi lige have luft under vingerne. Hvor var den? Så ryger den. Det gik godt nok hurtigt. Kom nu, ikke ud til bilerne. Og ikke ud over motorvejen. Ej. Det kan vi ikke lide, det der. Ej! Ej, for satan! Hold nu kæft, det var løgn. Ej!